Dette er en bodyscan. Øvelsen varer cirka 20 minutter. Start med at sætte dig godt til rette. Baller og lår placeret godt tilbage i underlaget. Med god støtte til ryggen. Sid rank. Med en holdning, der giver dig følelsen af værdighed og majestæt. Stillingen skal være behagelig og uden at du spænder i kroppen. Hænderne er placeret samlet i skødet eller hvilende på lårene. Fødderne er solidt plantet i gulvet. Mærk baller og lår mod stolesædet. Den fysiske fornemmelse af at være der. Ryggen mod ryglænet. Og fornemmelsen af fødderne mod gulvet. Lokaliser nu din vejrtrækning. Hvordan føles det at trække vejret lige nu? Måske mærker du den bedst i maven, i hele dens længde på en indånding og en udånding. Maven, der bevæger sig ud og ind. Eller måske mærker du den i brystkassen, der hæver sig og sænker sig. Eller luften, der strømmer gennem næsen. Flyt nu fokus ned til tæerne på din venstre fod. Hvordan er der lige nu i tæerne på din venstre fod? Hvis du ikke mærker noget, så er det sådan, det er. Mærk undersiden af foden. Hælen. Oversiden. Vristen. Ankel. Forsøg, om du kan indtage en accepterende og en ikke dømmende holdning til det, du mærker. Vi forsøger ikke at ændre på noget, og vi forsøger ikke at opnå noget, end ikke afslapning. Uanset hvad du oplever, så er det sådan, det er. Mærk nu hele venstre fod. Træk vejret med fornemmelserne. Skinneben.
læg. Knæ. Inde i knæet. Låret. Forside. Bagside af låret. Mærk hele venstre ben. Hvordan er der lige nu i venstre ben? Træk vejret ind gennem næsen, ned igennem lungerne og forestil dig nu, at luften strømmer ned igennem kroppen, hele vejen ned igennem venstre ben, helt ud til tæerne. På en indånding trækker du vejret ned gennem benet til foden, og på en udånding trækker du vejret op fra foden. På næste udånding forlader du fornemmelserne i venstre ben. Flyt nu dit fokus til højre fod. Mærk de fysiske fornemmelser. Hvordan er der lige nu i højre fod? Tæerne, underside, ankel, hæl, overside. Træk vejret med fornemmelserne. Højre skinneben. Lægen. Højre knæ. Inde i knæet. Låret. Forside. Bagsiden af låret. Mærk de fysiske fornemmelser i hele højre ben. Træk vejret ind gennem næsen, ned igennem lungerne, ned igennem kroppen og ud igennem højre ben, ned til tæerne. På en udånding puster det ud fra højre ben. På næste udånding forlader du fornemmelserne i højre ben. Flyt nu fokus til ballerne.
hofterne. Lænden. Mærk den nederste del af ryggen. Midt ryg. Mellem skulderbladene. Den øverste del af ryggen. Mærk hele rygsøjlen og musklerne langs med. Flyt fokus om til forsiden af kroppen. Mærk den nederste del af maven ved skambenet. Mave. Ribben. Brystkasse. Træk vejret til overkroppen som helhed, baller, hofter, lænd og ryg, mave, ribben og brystkasse. Og mærk, hvordan der er lige nu i dette område. På næste udånding forlader du de fysiske fornemmelser i dette område. Mærk venstre skulder. Overarm. Albue. Underarm. Håndled. Håndflade. Håndryg. Fingre og fingerspidser. Mærk hele den venstre arm. Flyt nu fokus til højre skulder. Hvordan er der lige nu i højre skulder? Højre overarm. Albue.
underarm. Håndled. Håndflade. Håndryg. Fingre og fingerspidser. Mærk hele den højre arm. Træk nu vejret ind gennem næsen, ned gennem lungerne og ud i begge arme, ud til fingerspidserne. På en indånding til armene, og på en udånding op fra armene. På næste udånding forlader du fornemmelserne i begge arme. Hvis du oplever, at dit sind vandrer, når du bliver opmærksom på, at du er væk fra kroppen og guidningen, så vender du venligt og bestemt tilbage til åndedrættet og falder ind der, hvor du er nået til. Mærk nu hals og nakke. Bagsiden af hovedet. Toppen af hovedet. Ører. Tinding. Kæber. Hage. Mund. Læber. Tunge. Næse. Kindben. Øjne. Øjenbryn. Pande. Mærk nu hovedet som en helhed. Træk vejret til og fra det område. Mærk nu hele kroppen. Træk vejret med fornemmelserne. Gør dig nu bevidst om det rum, du sidder i. Mærk stolen, du sidder på. Mærk fødderne mod underlaget. Og lykønsk dig selv for at have taget den tid til dig selv. Og for at give dit sind og din krop en mulighed for at holde et frikvarter. Langsomt i dit eget tempo vender du tilbage til det rum, du sidder i. Lytter til lydene. Og når du er klar til det, åbner du øjnene og vender tilbage.